laver mad. Og det er ikke sådan, når man ikke har noget at lave mad af, så bliver man nødt til at åbne køleskabet. Så det gør jeg. Så tænker man, hvad er der i køleskabet? Så tænker jeg, jeg tager noget fra, som var her, da vi kom. Er det rent tilfældigt, at det ligger der? Ja, for det var her, da vi kom. No. Så tænker Leo og jeg, what to do, vi skal have tømt, inden vi rejser hjem. Og det er jo simpelthen så mega heldigt, at inde i det køleskab, så... Halli, hallo. Der ligger sådan en tærte. Og så ligger der lige sådan en sådan nogle fisk-agtig noget. What to do with this? Det kan vi da bare gøre. Så kommer det sådan her, hvis vi lige kan. Nej, skal vi ikke bruge den der? Det var lige en fejl. Man kan nemlig bruge en mikroovn. Mikroovn, det er sådan, man kan varme noget i. Så vi tager den her først. Så det vil jeg så sige, at det her, det er jo så en meget nem aftensmad. Og vi gør en god gerning, fordi vi faktisk tømmer køleskabet. Hvis vi lige får kamera hen på køleskabet igen, så kan vi se, hvad har de der gæster dog tænkt på? Hvad sker der for dem? Vi skal være væk i morgen. Vi skal være væk i morgen. Alt skal væk. Så vi har travlt. Klokken er nu. Vi er hver klokken. Den er lidt i 7, og det skal tømmes. Og vi er godt nok, at vi ikke sådan super slanke. Men så meget kan vi heller ikke spise. Men nu starter vi så med at sætte timeren på her. Vi skruer på melon. Så ser vi så, hvor lige hvor varmt den bliver. Så er det, man tænker, hvad sker der for dem? Skal de kun spise fisk og tærte? Nej, vi har forberedt os lidt. Eller retter det her gæsterne før os. Fordi de tænkte, hvad skal vi gøre med alle de der avocadoer, vi har? Okay. Hvad skal vi købe i dag? Jamen, det er mærkeligt, ikke? Fordi det er det faktisk ikke. Og så agurk, what to do with this? Det køber vi også i dag. Ja, det er mærkeligt, fordi de var her også, da vi kom. Ja. Undre sig. Og så tænker man også, what to do with this? Så er det så, at de giver en god afføring. Og så ligger omkendt, at vi kan høre, at det ikke er så godt, det vi ikke gjort, fordi vi har gjort den klassiske. Nej, du har ikke sat det ind. Det så jeg ikke, du gjorde, Marianne. Så derfor så tager vi det ud nu. Du må ikke sætte metal ind i. Nej. Så derfor så gør vi det kloge, at vi lige tager det ud. Der er ikke sket en dyt. Skal jeg blive ved med at filme? Ja, nu holder vi lige en pause.